Velkommen til Under Kalotten, en podcast, som tager afsæt i relationen til Israel. I dette afsnit møder vi sognepræst Poul Joachim Stender, som ud fra sin store viden om Israel og den relation, vi har til nationen og folket, opfordrer os til at blive mere involveret i at forsvare danske jøders ret til at udtrykke deres religiøse praksis frit. Vi runder af i det sproglige hjørne med Ulrik Flinta, men først aktualitet. Amnesty International offentliggjorde en undersøgelse i starten af februar, som konkluderer, at Israel opretholder et apartheidsystem til at undertrykke palæstinensere på begge sider af den grønne linje fra før 1967. Amnesty-rapporten har udløst en storm af kritik fra Israel og dets allierede verden over. Det, der gør anklagen om apartheid så alvorlig, er, at det internationale samfund redefinerede begrebet i 2017 som en forbrydelse, der sidestilles med krigsforbrydelse eller forbrydelse mod menneskeheden. Umiddelbart efter den juridiske ændring kom, sendte Amnesty et forskerhold til at begynde at undersøge Israel for apartheid-kriminalitet. Resultatet er den nyligt udgivne 278 sider lange rapport med titlen Israels apartheid mod palæstinensere, grusomt system for dominans og kriminalitet mod menneskeheden. Rapporten mener at vise, at Israels myndigheder pålægger et system med dominans og undertrykkelse mod det palæstinensiske folk i Israel og de besatte palæstinensiske områder og mod palæstinensiske flygtninge. Love, politikker og institutionel praksis arbejder alle for at udvise, fragmentere og fratage palæstinensere deres jord og ejendomme og menneskerettigheder. De konkluderer, at denne handling udgør et institutionaliseret undertrykkelses- og dominansregime, som defineres som apartheid i henhold til folkeretten. En del af kritikken mod denne rapport er, at Amnesty definerer alle arabere, druser og beduiner i Israel og de palæstinensiske selvstyreområder som palæstinensere, og derefter hævder, at Israel praktiserer apartheid mod dem alle. Rapporten ignorerer, at FN selv godkendte den delingsplan for oprettelse af en jødisk flertalsstat og en arabisk flertalsstat side om side på det mandat, som briterne efterlod Palæstina-området med. Konsekvenserne af rapporten ville, ifølge kritikere af rapporten, reelt nægte jøders ret til deres egen stat. Her har Amnestys svar været, at den i teorien støtter retten til en jødisk stat, men samtidig kriminaliserer et hvert forsøg fra Israels side på at bevare et jødisk flertal. Rapporten fordrejer eller ignorerer de lige rettigheder, som arabiske borgere i Israel nyder godt af. Rapporten nævner Israels demografiske bekymring over at miste sit jødiske flertal, men ignorerer Israels legitime sikkerhedsproblemer, især i forbindelse med at forsvare sig imod palæstinensisk terrorisme. Forskere ansat af Amnesty til at lave rapporten har forud udvist fordomme mod jøder og Israel, såsom at tjene som menneskelige skjolde mod Israels hær, støtte BDS eller give udtryk for deres håb om, at Israel ville forsvinde. Denne rapport kommer på samme tid, som ikke mindre end tre FN-instanser i øjeblikket forfølger deres egne undersøgelser for at anklage Israel for apartheid og andre krigsforbrydelser. Dette omfatter den internationale straffedomstol i Haag for Gaza-konflikten i 2014. Det gælder FN's menneskerettighedsråd for Gaza-raketkrigen i maj 2021. Det palæstinensiske selvstyre har indgivet anklager om apartheid tilsært, som er FN's Menneskerettighedskomité for afskaffelse af racediskrimination. Poul Joachim Stender er sognepræst i Kirke Såby og Kisserup. Som forfatter har han skrevet en del bøger, fra kogebøger til sanserne i Bibelen og ikke mindst om Israel. Poul Joachim Stender har gennem flere år været rejseleder i Israel, Grækenland, gået i Paulus' fodspor og taget på olivenrejser. I dag skal vi høre ham i et opråb til at tage danske jøder i forsvar. Det er helt utroligt, hvad staten Israel har opnået på omkring 70 år. Da Israel blev udråbt som et nyt land på verdenskortet, så var det lille område, som ikke er meget større end Jylland, kun sump og ørken og fattigdom. Men i dag er landet en oase af udvikling, teknologi, landbrug og kultur. De her over 70 år har ikke været nemme for Israel, der har været kæmpet hver eneste dag for at opnå alt det, som Israel er i dag. Og det er heller ikke nemt i dag at være et lille land omringet af fjender. Men hvad skulle vi have gjort, hvis vi ikke havde haft Israel? Israel er det eneste velfungerende demokrati i Mellemøsten. Israel er et bevis på, at man også i Mellemøsten kan have demokrati, hvis man ønsker det. Og samtidig har
Israel gennem de her over 70 år demonstreret, at selvom landet ofte har været i krig og har været plaget af terror, så har man kunnet bevare demokratiet og ligestillingen mellem kvinder og mænd samt en kritisk presse. Desværre er der folk i Danmark, der boykotter israelske varer, for eksempel gode vine fra Golanhøjderne, pragtfulde granatæbler, dadler og grøntsager. De aner ikke, hvad de går glip af. Men Israel er umulig at boykotte. Vi kan ikke spise ret meget medicin, uden at Israel har været med til at udvikle det. Vi kan ikke blive opereret på et hospital, uden at nogen operationsmetoderne kommer fra Israel. Vi kan ikke åbne vores computer og telefoner, uden der sidder komponenter fra Israel. Vi kan ikke forsvare Danmark, uden at bruge våben, som Israel har været med til at udvikle. Men det vigtigste af alt, hvis man vil boykotte Israel, så bliver man altså nødt til at boykotte den danske kultur. Hvor danske rødder er solidt plantet i Israel. Det er ikke socialdemokratiet, der har skabt den moderne danske velfærdsstat. Det er jøden Jesus. Fortællingen om den barmhjertige samaritaner. En mand gik fra Jerusalem til Jeriko, men i dalen var det kvælt, der løber mellem de to byer, blev han overfaldet af en røver. En af personerne, som så den forslåede og udplyndrede mand, stoppede og begyndte at tage sig af ham. Sådan lyder opfordringen fra Jesus, skal de svage i samfundet behandles. Med andre ord, dansk sociallovgivning stammer fra Israel. Andre af vores love har også deres baggrund i Israel. De 10 bud, som Moses fik overrakt på Sinai-bjerget, og som israelerne tog til sig, går igen i dansk straffelov. Du må ikke slå ihjel, du må ikke stjæle, du må ikke vidne falsk. Indtil for nylig var det tredje bud, du skal holde hviledagen hellig, også en del af vores måde at indrette samfundet på. Og mange af de navne, som vi opfatter som danske, er fra Israel. Jeg er gift med en kvinde, der hedder Miriam. Mine tre sønner hedder Joachim, Benjamin og Samuel. Alle de hebraiske navne, vi bliver nødt til at anerkende. Når vi ser på Dannebrog med det hvide kors i midten, eller når vi holder fri jul, påske, bededag, Kristi Himmelfartsdag og pinse, er det alt sammen noget, der stammer fra Israel. I en tid, hvor nogen boykotter israelske varer, er der en importvare, som de ikke kan sige nej til, fordi den er vævet sammen med hele vores danske kultur, den jødisk-kristne tankegang. Og der er stor grund til at fejre, at Israel snart fylder 75 år. Landet ligger i Mellemøsten og viser de omkringliggende lande, at de også kan få skabt et godt samfund, hvis de ligesom Israel tager demokratiet til sig, den fri presse, og hvis de ligesom Israel vil være med til at arbejde hårdt for at fremme deres landbrug og teknologi. Europa er i flammer. I Sverige er det jo helt uhyggeligt, hvordan den jødiske befolkning er reduceret. I Helsingborg og andre steder, der er det jo... I Danmark er det rigtig slemt, når man går forbi Krystalgade og kan se, hvordan maskinpistoler skal bevogte jødernes ret til at samles i deres synagoge. Og jeg må sige, at danskerne burde skamme sig, fordi de ikke tager jødernes parti, men det er politisk ukorrekt. De tør ikke gå ud og sige, at der skal kæmpes for retten til at gå med en kippa og retten til at have davidsstjernen omkring halsen og retten til at holde en gudstjeneste, uden at dansk politi skal stå og passe på, at man ikke bliver slået ihjel. Det er simpelthen tavsheden, og tavsheden er næsten det samme som et direkte frontalt angreb på jøderne. Altså, man behøver ikke engang forholde sig til relationen til Israel. Israel er sådan en stærk del af vores hverdag, at den er inkorporeret i alt, hvad vi siger og gør, vi er. Jeg ved ikke, om alle husker dengang, at John F. Kennedy holdt den her berømte tale, hvor han sagde, Ich bin ein Berliner, netop for at understrege sin solidaritet over for Østtyskland, som er blevet adskilt fra Vesttyskland med den her mur. Men på samme måde kan man sige det, ich bin ein Israeler. Fordi alt, hvad vi tænker og alt, hvad vi gør, udgår fra den her jødisk-kristne tankegang. Udover sin præstegerning afholder Poul Joachim Stender kurser for praktiserende læger sammen med en læge for at bringe etik, ånd og filosofi ind i det fysiologiske univers. Det sproglige hjørne. Shalom og velkommen til det hebraiske hjørne, hvor vi i dag tager fat på det syvende bogstav, bogstavet Zayin. Det er det, som svarer til det danske sæt, altså et bogstav, vi jo ikke bruger så meget på dansk, kan man sige. Oprindeligt var det et billede af et svær, og da det er det syvende bogstav, så lærer det os noget om den syvende dag. Sådan opfatter rabbinerne det i hvert fald. Det lærer os noget om hviledagen. Hviledagen er jo, kan man sige, på en måde også en slags
svær. Det er måske ikke det første, vi tænker på, men hviledagen kan være et åndeligt svær i vores liv. Hviledagen kan hjælpe os med at reflektere over det, som gik i ugens løb. Den kan hjælpe os med at give os fred til at søge Gud, til at søge fællesskabet med familie og med menigheden, og dermed gør os klar til den kommende uge og til at vandre sammen med Gud i den kommende uge. Og når jeg tænker på hviledagen eller sabbaten, så tænker jeg på, at hvis vi bare kunne lære at hvile, så ville der måske ikke være så mange præster, der brændte ud. Der ville ikke være så mange mennesker, der blev stresset og deprimeret. Så bogstavet sejen, som er et svært, det kan virkelig lære os noget også i dag. Det kan lære os at give et perspektiv på tilværelsen. Og selve bogstavets form har ligesom en lille takt, der vender frem, og en lille takt, der vender tilbage, og det viser noget om, at hviledag og sabbat og sabbatsår og sådan nogle ting, at det er noget, der er med til at give os perspektiv på fortiden og fremtiden. Men samtidig har Jesus også noget at sige om sabbaten, nemlig at sabbaten er blevet til for menneskets skyld og ikke mennesket for sabbaten. Så det er vigtigt, at vi tager det til os som en velsignelse. Gud velsigne dig. Shalom. Lytte til en podcast fra ICEJ Danmark. Ønsker du at vide mere om organisationen, kan du gå ind på icej.dk. Her er der også mulighed for at støtte organisationens arbejde og denne podcast.